hen ved siden af. Jeg har lige brugt mine nøgler. På den tæt. Så lad nu være. Lad nu være. De kommer lige ud og siger, hold dig væk fra den. Jeg tror, du skal pille. Du gav mig nøglerne. Sidder den ikke? Det er en røven af tyren. Ja. Duk. Den er godt nok. Ja, det er rigtig smelling design. Ja. Hvor kører den i en tredje nu? Jo, det. Det bliver close. Det bliver close. Græsset er også rimelig kort i forvejen, så. Hvad siger du? Græsset er jo kort i forvejen. Ja, man kan ikke se forskel, hvor den har været og hvor den ikke har været. Nej, det er netop fordi, den har holdt det helt kort. Den kan ikke klare det, hvis det først bliver for højt. Så den stopper herude, når den når til kanten af flænden. Stop. Hey, en plændeklipper og en nymfe. Uh-oh, uh-oh.